Hej alle sammen, og velkommen til. Jeg lovede for lige knap en uges tid siden at lave en giveaway på sådan tre stykker af de her Grammy-knive. Og nu er tiden egentlig kommet til at finde tre heldige vinder af dem. Så lad os prøve at se den her random mejser, jeg har fundet her på nettet, som har lovet alle kommentarerne ind. Lad os prøve at sige load. Så vi lige ser på, at den er recycled her. Ding, ding, ding. Og så finder vi en vinder, og vi tager den første. Robo Cool Clan, tak for din kommentar, og der er sådan en her vej til dig. Jeg tager kontakt til alle vinderne via YouTube, så I har sådan en besked i en bakke derinde, så får I beskeden at vide. Ikke? Så det var den første. Så I læser vi dem lige igen her. Og vi tager den næste. Hvad står der her? Internet, Dansk Minecraft. Tillykke, du har også vundet en. Og du var også få kontakt via, hvad hedder det, YouTube. Og vi tager lige låter det hele ind igen. Og de er indlæst. Og The Games Color. Tillykke til dig også. Du har også vundet en kniv. Så du modtager også en besked via YouTube. Og i den besked, der vil der så stå, hvad hedder det, de informationer, jeg skal bruge på jer. Sådan så I kan modtage de her knive her. Hvis I ikke må få en kniv af jeres forældre, så vil jeg selvfølgelig ikke sende den til, og så finder vi selvfølgelig en anden vinder. Men skriv det til mig. Så. Men det er alt for nu, så tillykke til de tre vinder. Der er nogle beskeder på vej til jer. Så vi ses derude.